Hej alle sammen, og velkommen til videoen her. I denne video, der prøver Conrad, Connie og Lena at lave en sangkori. Så det første, de tænker at gøre, det er, at de tager en varevogn ned til en gyde, hvor de ved, at der er nogle mennesker. Og derfra, der tager de dem, kidnapper dem, ned i videoen. Vi skal bruge penge, kom. Er du open? Hallo, mester. Hand til det hjerteste, det er robbery. Hvad fanden? Hallo, hvad fanden du laver, man? Pas på, man. Hallo. What do you say, man? What do you say, man? What do you say, man? My name is Dirt, man. My name is Dirt. Jeg bruger den. Hvad fanden, man? What are you doing, man? Why are you kidnapping us? Shut the fuck up here. Why are you kidnapping us, man? Get out of here. Dear, help, dear. My friends. Dear, we need help. Hello, help us, help us. Help us, Mustafa. Help us. Must you ring to police? Run, Indian, collision. Oh, for fuck's sake. No, stop. Hvad er der ikke med ham der? Hænderne op her. Yeah, I've had my hands up, sorry for him. I don't know what he's doing. Det er bare en gammel idiot. Det sker nu til. Hvem er der? Og den her, det må være... Ja, noget. Jeg er igennem. Skal jeg igennem boksen, så skal vi vente på den åbner. Så er der bang bang bang. 2 hours later. Alle sammen, så var ingen penge. Hvad? Nej, bare der var på 100.000, men ikke mand det. Fuck, det er en varm hat, du har brugt. Det er en hjelm. Så hvor har jeg forhandlet med dem? De to store. Har I forhandlet med dem? Ja, 420 er det på lige nu. Hva? 420. Jo, præcis så. Er I på radio 420? Har I snakket på radio 420? Mhm. Jo, hvor er ikke så mange dollar. Jeg tror, det er fucking kumpel sjov, det her, eller hvad her? Hvem kom lige på radio, som ikke skulle være der? Det er bare Voldemar her, ikke så mange der, okay? Goddag, Marker. Hvad er dit navn? Du kan kalde mig Musti. Jo, men hvad er dit navn? Mit navn? Ja. Jeg hedder Alex Jensen fra Københavns Politi. Så kæft, Connie. Nå, Conrad og Connie. Nå, nice. Hvad laver I, gutter? Det ved jeg ikke. Vindergang med Røden Bank. Okay, jeg kommer lige til at snakke med min indsatsleder angående jeres krav og en tid, vi lige kan få snakket. Okay, i mellemtiden, du skyder vi gidslet i midten. Nej, det gør du ikke. Hallo? Hvis du måske en af dem, så... Er det motorvejen? Jo! Buddy. Ja, det er motorvejen. Du rører en af dem, så op på ham. Buddy, hvorfor boys? Det er jo nok kortspillet. Du sendte skud af landet, de sendte ind i landet. Vi skyder dem. Buddy, no. Why didn't you call police here? Men må vi kommer I fra Dansk Folkeparti? Yes! Hvordan vidste du det? Jeg vil ikke se nogen personer, der bliver parret mod gidslerne. Jeg kan modtage dig igen på det. Please, get me out of here. Vi har den økse i hovedet? Nej, det er fint. Okay, hvad med kniv i hovedet? Der bliver ikke pejl på gidslerne, det kan jeg forsikre dig. Må jeg lige se den? Nej, det er sgu egentlig fint nok. Du håber, jeg gerne vil have. Hvad med sådan en her? Mere!
shit, du vil gerne have en pistol pænt op i en fed røv. Nej, det er nej, tak. Why are you so angry? Hvad så med... Ja, fordi jeg er pissetræt, men respekterer, jeg har en fucking pistol her. Jeg respekterer det. Er det lybet, eller hvad? Det er helt fint, jeg har... Jeg har gennem til det gang, du skal lukke røven. Mange våben. Ja, jeg shut up. I get nervous, you know. Nej, det gør vi ikke. Der er ikke nogen, der sigter på jer. I'm scared. Can you get me out of here? Ej, jeg har også gæstlet. Ej, kolder, det er du fandme ikke. Åh, for helvede. Jeg er bange røver. Det glemmer jeg lige. Derfor bruger ingen gang i sidste år, ikke? Sådan har jeg taget alt fra ham, kom i. Det er godt. Jeg har også taget alt for mig. Jeg har fået penge nu. Tag lige også alt fra ham i midten. Tag lige alt fra ham i midten også. Hvad har du gjort? Nej. Hvad har du gjort? Hvad har du gjort? Hvad? Så hvordan må vi komme ud af den her bank? Roger, skifter. Vi tænker, at I kan komme ud 45 år. Roger, Roger, modtaget skifter. Bravo, alfa slut. Er den modtaget? Roger, op mod venstre. Fire piger. 8, trekant, 5, 4 kant. I can't do this, I can't do this. I'm getting my anfa. I'm getting sickness in my head. Ja, og ingen spikers. Ja, ja, men jeg ved ikke, hvilken side skal jeg komme listen, ud af? Listen to me, crocodile. Vi skal ind i bilen på køresiden. Ja, men vi har spærret helt området af. Bør du ud af nord, øst, vest, vi skal ned mod tunnelen, Conrad. Ja. Vi skal mod tunnelen. En tunnel? Jo, jeg kommer ikke til at se dig igen. Jeg tror, vi kører mod tanken. Den der mod Norden hedder det vist. Så vi kører frem her, og så til venstre, og så venstre igen der, og så... Så kan vi af fra jer. Jeg listened, woman. Idioter. Jeg fortæller dig noget nu her. Og så skyder jeg. Yes. Jeg synes ikke, jeg kommer til at se dig. Det kommer til at skyde jer. Det er sidste gang, vi ses. Så er jeg alle sammen hjemme. Yes. Vi skyder jer. Dræber jer. Hallo. Nej, undskyld. Jeg forstår masser af ting. Åh, hvor fanden du slår, mand. Det kan jeg lov dig for. Vi er i gang med at give dig nogle tæsk. Det går så. Nej. Jo, vi har givet test til dem. Nej. Se, hvad de har fået på tæsk. Kom ud 45. Jeg går til min radio. Hallo, tyverne fra Satan. Så er det fandme du! Skal vi køre? Jeg skal venstre. Er du på radio med Anders? Ja! 309! Vi kører fra banken nu! Du skal bare holde helt hen i siden, så der kun lige er plads til, vores lille bil kan komme forbi. Hvor skal vi hen? Mod tunnelen, Conrad! Tunnelen! Du holder på den rigtige side, ikke? Du skal bare kun lige gøre plads, så vi kan komme forbi. Det er godt, det er Conrad! Du ved godt, hvilken vej, du skal køre, Conrad! Vi kører til... Så du skal bare lige i højre side, så skal der være sådan lige 2 meter, så vi kan klemme os forbi. Ja! Du kører bare, Conrad, okay? Jeg kører op! Vi er der cirka 30 sekunder. Hold til højre, Conrad. Hold til højre. Er du sikker? Yes! Okay. Hold til højre, Conrad. Du blokerer dem, AB! Hvad? Det er ikke noget, AB. Du er så dum, AB. Var det jeres plan? Tak for hjælp, AB. Vi snakkes. Nej, vi skal bruge ham igen. Vend om, og så kører mod samvej. Hvordan er den hold? Det kan jeg da ikke lige nu. Jeg har lige nogle problemer. Conrad, hvis du kunne kræfte den aften motorcykel, hvis du kunne blive skudt på den der, så sprængte de luften for. Kunne du forstå det, Conrad? Det var cool. Jeg kan altid sige motorlyd. Hvad laver ham der, mand? Det var en god safe, det der, hva'? Ja, det var det virkelig, Conrad. Yeah. Very good saves. Thanks. Det er pænt så godt. Godt, hvis du fortsætter her. Fortsæt lige tunnelen, og så kører en ny vej. Så AB, jeg ved faktisk ikke helt. Jeg prøver lige at redde den her.
Jeg kunne skyde efter ham der, fordi så kan jeg køre dig. Jeg kommer sammen lige op i min bil. Kom væk, eller hvad? Vi går og skyde efter ham nu, Lennart. Vi kan offroad. Nej, men fortsæt. Vi kan bare gemme os her, måske siger det altså. Yes, vi kan styre hovedet. Vi gemmer os her, vi beslutter dem. Yes. Ja, vi hopper ud her, så tager vi dem til fod, hvis de kommer tilbage. Det bliver så godt. Man kæmper, jeg støtter efter dem. Vi skal til bil. Hvor? Den der. Bliv her. Jeg er der, bliv her. Jamen, jeg har dig. Det er kun det. Kun to mands. Ind. Ind. Det er kun to mands der. Sådan er våben, så. Din døde ind der. Det ved jeg godt. Det er meningen. De kommer ikke lige tjekke her. Der kommer en bil op til her. Er du sikker? Ja. Skal jeg så... Vi er oppe af grusstien, der er tæt på tunnelen, så ja. Vi har lige på løftet en politibil op til, men vi har mistet ham af syne. Så de er her, mand. Fuck. Nå, så er der bare fuld under offroad, kom i. Held og lykke. Fuck. Skal jeg hoppe ud her, så skyde? Stop. Bilen. Så er vi har plads til to. Okay, okay, vi skal da. Jeg kan komme der for helvede. Jeg har plads til tre. Stop bilen. Rolig. Jeg følger op. Vi skal ikke være under dem. Benny, kan du hente mig, Lennart? Ja, hvor er du hen? Vi er vist af sig lige med. Vent på Connie for helvede. Kom i, hvad laver du? Hun er bag os, men vent nu på hende. Kan jeg hoppe ud her? Skal jeg hoppe ud, så skyder jeg på dem. Ja. Kom der. Politi der. Der er meget politi, bro. Der er meget politi. To betjente. Kan vi ikke nu? Fedt på. Hold da op. De kommer sæt godt nok der, de betjente der. Ja, men det der? Ja, ikke, men bilen er ude. Vi triller. Vi triller. Hold da op, så er det en politibil. Hvem gør det en politibil? Altså, så stop da din fede bøste på fat nu. Okay. Ja, jeg har sgu heller ikke noget hus, jeg har så fat det der. Sådan. Kom i radio. Så er det okay? Ja, det er fint. Nice. Godt arbejde. Hvad med jer så? Ja, okay, vi er okay. Det er godt at høre. Hvor er I henne, chef? Vi er ved militærbasen lige om lidt. Vi kører på bilen. Jeg vil tanken. Så kører de små veje hjem. I samme, når man er fuld. Skal vi ikke bare samle op her, eller hvad? Så jo. Vi kører igennem tunnelen nu. Ja, vi venter på jer. Jeg giver mig en overraskelse. Er du klar? Jeg skyder dem. Det gør jeg da ikke. Shotgun! Hænder. Men så kører vi lige. Gider du at fokus på mig, Bense? Hæfter du at tro med dig, Bense? Det er klart. Det er stort med Bense. Bense! Det var ikke så stort, man har gjort, Bense!